Sammen og velkommen til den her video. I dag, der skal mig og Liam prøve ind i Roblox, ind i Shrimp Game og prøve at være guard. Nu er jeg guard. Hvad? Er der også et blueberry? Ja. Jeg er guard. Og drenge og piger, jeg vil gerne give et shout-out til Luca. Fordi han er bare sød og sådan noget. Ja. Og det står hans kanal, og husk at tjekke hans kanal ud. Det er i link i beskrivelsen. Jeg kan godt lide ham. Liam er guard her, Liam. Ja, det ligner sejler er gået ned op her. Hvor man ser græsene komme ind ad døren, så bliver man også selv skørt. Jeg kan simpelthen ikke vente. Jeg glæder mig til det. Glæder I os? Glæder I os? Glæder I os? Jeg sagde glæder I os. Tak. Forsvar. Og Liam, vi er næsten de samme i også 300 et eller andet. Så nu, drenge og piger, så er det nu. Let's go, we got. Yeah, let's go. Yeah, boom. Det er os. Okay. Ja! Jeg gør det, Liam. Ja. Vi prøvede en test. Vi prøvede at gøre det bagefter, ikke? Vent, er det en Luca? Vi prøvede også før, hvor vi prøvede at lave den her video. Men den gik galt. Og så blev jeg nødt til at spare op til en guard igen. Men nu er vi. Der er en, der hedder Luca. Og det er altså ikke min ven, men der er en, der hedder Luca. Sjovt, for jeg har lige givet en Luca et shout-out. Vi kan ikke skal skyde nogle små børn. Men Liam, det skal også skyde nogle små børn. Men Liam, hvis vi går ud, eller går, når det er red light, ikke godt? Dør vi så? Nej. Jeg har guns, Liam. Jeg skyder ham der. Hvorfor kan jeg ikke skyde? Jeg kan ikke skyde, Liam. Jeg tror på sigte. Sigte. Hvordan går med det? Ned i bund. Det er der ikke for mig. Jeg kan ikke skyde. Nå, der. Bam. Jeg har lige skudt en, Liam. Der har jeg også skudt en. Ej, det er fedt. Okay. Jeg vil nødt til at tage det. Hey, der er noget skud. Der er vi lige skudt i ryggen. Er der andre, der skal skydes? Der. Ja. Okay, kom. Der er 2 tilbage. Lige over det. Er der andre, der skal dø? Nej. Ja. Så går vi ned til højko. Vi er bare syge ude. Hvad så? Er der nogen, der vil dø? Jeg ser sygt sej ud. Gør jeg ikke? Får man egentlig ikke penge af at dræbe? Thanos, det her. Thanos. I'm a legend, Thanos. I like you. Hey, no.
Okay. Så er det honeycomb. Det glæder jeg mig til. Liam, hvor er du? Jeg hopper. Jeg er her. Okay. Kom der ved hvad. Ja. Jeg har lyst til at skrive ham. Hvorfor er det, han ikke ligger sådan nu? Jeg skyder ham der. Jeg skyder Talia. Jeg tror bare ikke, han dør. Så skal jeg ikke kigge på ham. Du klarer den op. Ham der er på at skyde ham op. Sigten. Der. Der døde han. Jeg fik lige 25.000 hjem. Bare fordi jeg skød en. Jeg har bare sigtekorn frem. Er det ikke de her 3, der er tilbage? Nej, der er 2 derovre. Der er en, der døde med. Hvorfor skyder jeg helt igennem? Det var mig, der fik ham. Det stod der. Nej. Der stod nede i bunden, at jeg fik ham med. Så er det bare ikke. Jeg tager girl. Frontman er her også. Hej, Fronty. Han går sådan der en anden, der plækker. Vi kan også skyde ham. Okay. Så skal du ikke stå og se. Jeg står bare og ser sej ud. Han klarer den ikke lige om. Nej, Frontman, du må ikke skyde. Ej, Frontman. Kujon. Han var bare Skyd glad. Frontman. Jeg skyder Thanos. Hvorfor dør den ikke? Jeg er så sygt sej ud, mand. Men vi kan huske, hvis det er lights off, så kan man... Så skal jeg også løbe. I lights off, altså der hvor man kan dræbe andre, ikke? Kan Guards også dø. Og jeg ved, at vi skal i gang nu, Liam. Ja. Og må man gerne sådan skyde nogen? Nej, jeg kan det først, hvis der er nogen. Hvis der er nogen player, så står bare, så kan man skyde. Der! Jeg bliver nødt til at skyde ham der, fordi han slår mig. Oh yeah. Så er det 6 legs. Og vi er klar til at dræbe dem. Er vi klar? Skud op i luften, fordi det ser sejt ud. Vi er i gang. Så skyder jeg også. Kan du tage en anden side? Hvad er det ikke? Altså, hvor... Okay, så tager jeg... Er du over ved Thanos? Okay, så tager jeg de andres. Jeg sigter Der er lige. nogen, der stadig er nået til Dungeon. Men det... Okay, ikke klare det. Er du noob eller sådan noget? Ja, hvis... Det er alle også ved mine. Jeg ved, at de alle sammen er bare stress på, fordi de hader de der donkey noget. Jeg hader det. Frontman, gå! Jeg gider ikke. Frontman, jeg skyder dig, hvis du skyder nogen af dem. Det er min. Er det forstået? Jeg sigter ham op i ansigtet. Nej. Hvis du skyder mig. Prøv at høre, jeg har bedre gun end dig. Jeg har en bedre gun end dig. Jeg tror, jeg skal skyde en snart. Jeg har altså... Der er også en, der
blive ved med at køre. Okay? Tænker jeg nok. Du går bare frontman, er det forstået? Yes, tænker jeg nok, du løber bare væk. Liam, der er en, der stadigvæk er ved Donkey ved mig, og han klarer den sikkert. Der er ikke, der ved mig. Jeg ved ikke hvorfor. Det skal han også. Han er ved Donkey, ham her. Men tiden er ikke gået. Han skal dø, fordi at han har 15 sekunder til det, og han kan ikke klare den. Hvorfor dør de, inden tiden går? Jamen, der er stadigvæk en, der er ved Donkey. Det er jo sindssygt. Du skal ikke skyde ham der. Jeg skydte ham. Søg, mand. Jeg lavede bare sådan op. Jeg var klar til at skyde ham. Og jeg skød ham inden tiden var gået, fordi jeg ved, hvad? Når jeg Minkel, den er syg, så kan man sådan få 3 på én gang. Ja. Men vi kan. Vil du høre noget vildt underligt? Ja. Jeg skulle skyde 2. Jeg skulle skyde en, der stadig var 25 sekunder tilbage. Måske fordi, at de vidste, at han ikke ville klare det. Jeg kan få sygt mange... hvad hedder det nu? Er det her? Jeg kan sådan få 3-4 på én gang. Okay. Ja. Det her gør. Det bliver verdens sygeste ting. Ja. Frontman. Hvad tager du? Ja, fordi han kan nemlig styre, hvor mange der skal være og sådan noget. Det er jeg selv også sådan til. Låst døren, når de er kun 2 derinde. Nej. Ja. Hvorfor skal de klare det? Det kan være, jeg lyder lidt... Det kan være, jeg lyder lidt sindssygt. Dø nu. Hvis det bliver 3 igen, altså så skyder jeg bare ind. Kan du? Det bliver 3. Oh my god! Thanos. Hvornår starter det? Ja! Nej. Det kan være, at der er nogen, der ikke klarer den lige. Det klarer den ikke. Nej. Ja! Nu dø. Nej. Ja! Let's go. Nej, man kan ikke. Hej, far. Ja. Kun 3 tilbage. Far?
kan man ikke bare blive her, Liam? Jo. Så og hvis tiden går, hvad sker der så? Det er det så. Nej. Det var bare 3. Nå, man kan jo ikke... Men hvis jeg hopper, ikke? Gælder det så? Hvis jeg nu hopper på den der anden side, ikke? Så dør du. Jeg tager det. Tænk, hvis du tror på, at det er den vej. Men jeg håber faktisk, at når du spiller. Det kunne være fedt. Kan du ikke skyde på mig selv? Så tager vi bare pengene. Gør vi egentlig det? Nej, det ved jeg ikke. Har du overhovedet prøvet det før? Jeg tror, det er sådan regler på. Nej. Nu vil player os igen. Ikke godt, det gør det. Måske en anden gang, så bliver vi gratis igen. Eller så bliver vi måske frontman, hvis vi har råd. Kan vi ikke der på en og så er vi faktisk. Men god dag til jer alle. Og vi ses. Kan du se, vi ses lige om? Okay. Hej hej.